var smertefuldt. Min sol gik ned med dit fravær. Min ryg brast en dag, du lukkede døren. Jeg blev alene med tårer i mit hjerte. Jeg råber dit navn, men du svarer ikke. Hvor kan jeg finde dig? Åh verden, hvorfor tog du den kære? Mit hus blev fyldt med sorg, alt er forbi. Intet spørgsmål hjælper mere. Kun Kristi barmhjertighed kan give dig hvile. Min elskede, verden blev sort uden dig. Min dag blev kold, lang og mørk. Livet mistede sin mening, da du forlod os. Og natten dækkede min sjæl med mørkets vinger. Solen forsvandt og gik med dig. Fuglene tav, de synger ikke